Come on. Wow. Oh my god. Godmorgen venner, og velkommen til den her vlog. Start montage af min morgen. Nu. Lige nu. Så jeg kan komme i gang med min morgen. Start right now. Godmorgen alle sammen og velkommen til den her video. Men jeg tænker, jeg vil vlogge i dag, fordi at det er godt vejr i dag, og det er dejligt. Og klokken den er 12:27. Jeg skal lige ind med min nye ven. Jeg har fået en ny ven. Kan I ikke lige se ham ordentligt? Det skal blive YouTube star. Se, han vil allerede gerne være på kamera. Verdens flotteste fisk i hele verden, det er lille Hilmar her. Nu spørger jeg mig sikkert. Anders, hvorfor en fisk? En fisk er nem at have. En fisk har ikke brug for mega meget sådan energi, hvis man kan sige på den måde. Man kan ikke lege med den. Og så er de helt vildt flotte og stående, synes jeg. Og så er de bare søde, når de, du ved, sådan, du ved, svømmer rundt, og du ved, er sådan lidt flotte. Og hvis I har forstand på fisk, så er det her en crown tail kampfisk. Det var bare lige det. Men i dag skal jeg også ud og købe en ny ven til Hilmar. Hilmar skal heller ikke være alene, og det er forresten mandag i dag, og jeg har købt ham i lørdags. Og ja, så jeg tænker bare, at jeg følger sådan lidt med i køb af det nye dyr, og den må ikke være sammen med den samme slags fiskeart, fordi den er meget sådan territorieagtig. Det er faktisk ned i et lille sådan et bunny, hvad hedder det? Polly, hvad fanden, hvad de hedder, fiske, eller altså, det er dyrehandel nede på Storbrogade. Det her outfit har jeg seriøst levet i under den her karantæne, lige så jeg fik den i. Det så I faktisk i min video, tror jeg. Og jeg elsker det. Det er perfekt. Oversized. Everything. Jeg elsker seriøst, at man nu kan begynde at gå uden jakke. Det er seriøst så behageligt at være der, altså. Kan I se, når jeg cykler så? Altså, jeg tænker. Okay, vi er halv. Akavet blogger her. Jeg har lige været derinde, og de havde altså ikke nogen sådan fisk, som jeg tænkte, wow, ved. Så nu smutter jeg ned til ham, som jeg tog til fredags, sammen med min mor lidt senere. Men nu er det sgu cykle hjem af i tid. Det smager fandme godt. Det smager lidt af sådan noget yoghurt, du kan købe i Lidl. Det er også ret godt. Hvorfor skal jeg være så lys i mit hoved? Krøderen. Han har seriøst bare kigget på mig, lige siden jeg sad her. Lille ven. Se hvor flot han er. Kom. Goddag. Jeg sidder lige og kigger. Jeg vil bare lige forklare om den der besked, som der var blevet sat. Hun siger, at det ikke bliver aflyst. Og hvis altså, hele situationen ligesom går i rigtig retning, som det gør nu i forhold til taler, sådan noget forskelligt. Det er fucking nice, så du ved, vi skal ret. Hvis der er stor chance for, at vi i hvert fald skal afsted. Jeg snakker om Jørgen, lige om tre. Okay, jeg kommer ud til dig 2 sekunder. Okay, hej. Hej. Det her, det er karantænelivet. Social distancing on high level. Har du savnet vloggen, Mathilde? Nej, det har jeg godt nok ikke. Slet ikke i den her mutter, ikke? Vloggen har savnet dig, ved jeg. Vi er bare tær forever and ever. Mathilde, du må ikke røre ved min tær, okay? Så vil jeg købe is. Mathilde, hun står lige for indkøbsprocessen. Der er lige sket et mindre uheld ude på gaden. Første er evigt tilfældet, det kommer tilbage. Du kan få en halv, så vi kan skære den over på midten. Må vi vælge, hvad for en du skal? Du kan få den der lille sådan fløde ispind og sådan der i børnepakken. Hvad vil du godt have? Det var den dyre af dem jo. Er der også lækre lakridsis? Det er de der gode, de der med de der 2 lakridspinde i. Ja, den twister. Hvad den hedder? Ved du hvad? Vi må godt treat os selv lidt i den her karantænetid. Sådan der. De er koldt. Der er lige froderen. Nå, vi ser i sagt. Du kan få, vil du have den der grønne i midten lige der på børnepakken? Mit liv er fuldt som. Take my trash. You are my trash. Thank you, darling. You're welcome, darling. Vi er bare på vej ud til det lille
fiskedyrecenter, der ligger herude i Søborg. Det er ude ved sådan Søborg Hovedgade. Og hvis de ikke har en fisk der, så kører vi op til andet sted, hvor jeg købte fisken i fredags. Det her, det bliver sådan en fiskejagt. Vi sidder lige i bilen og hører noget godt disco-musik, fordi det er min yndlingsgenre. I hvert fald en af dem. Min mor, hun er lige gang med at tage noget benzin på tanken, kan man sige det? Det tror jeg, hvis man kan. Wow, de er da alt for store. Hvor er den der? Jeg kender sgu ikke til nogen navn, hvis jeg har noget billede af det. Ja. Hvad er den der sådan her, lige der? Ja, den tager jeg. Er det ellers en flot bowle, den her, mor? Hallo, sis. Super. Mange tak. Tak for hjælpen. Jeg lige pludselig finder en, der lige tiltrækker mig. Så har vi fået handlet 5 nye fisk lige pludselig. Det blev lige pludselig 5, og ikke bare til 1 eller 2. Der var tilbud, okay, og der må godt være 5 nede i det akvarie der. Ja, det er godt. De er flotte, de er søde, de er faktisk rigtig flotte. For I lige at se, når de kommer hjem, tænker jeg. Ja. Så måden man opdrætter fisk på, det er, at man skal lægge den her ned, posen ned i her. Så de fisk, som ligger nede i det her vand. Gud, det er virkelig en tung pose. Vender sig til temperaturen. Så ligger de bare der og lige svømmer. Jeg tror, de er sådan lidt forvirrede. Det her, det er lige gårdoutfittet. Fordi jeg vil lige sætte med min gård. Efter jeg selvfølgelig har fået sluppet de der banditter fri derovre. Bare lige for at få lidt sol i mit ansigt. Lige som I nok kan se, så er jeg et blegt lige. Ja. Jeg kalder mig fiskefar, men det er mig. Okay, jeg har så kræftet mig bare lige fat i jer. Gud, hvor er I to fucking besværlige, hva'? Gud, der ligger allerede en fisk hernede i. Fedt, Anders, til dig. Godt, jeg da lige lagde mærke til det, hva'? Prøv, dine venner, de er på vej. Hvis der I bare hopper ned i her, så skal alt langt blive godt igen. Og nu mangler vi kun dig. Dumme, lille blå fisk. Sådan er se, du har været med vilje selv ind i det. Så. Ej, paradis. Så er der sgu dyr på... Ikke dåse. Dyr på glas eller noget. Okay, alt er godt, og ingen fisk er døde endnu. Endnu, sagde jeg lige det. Nå, vi er i hvert fald i gang med at varme vores ovn op til frysepizza. De har faktisk allerede sat den her, kan jeg se. Kan I forresten høre den der meget? Jeg synes, det er en helt vildt behagelig lyd. Om sådan natten om aftenen, når jeg sådan skal sove. Det er sådan en dejlig sådan Amazonas-lyd. Jeg har været et seriøst træthedsmood i dag. Så er der altså god, sund og nærende aftensmad. Jeg spiser lige min aftensmad i min seng i dag, fordi jeg sidder helt vildt godt på mit bord. Hallo. Der er sgu sol i hytten i dag for første gang. Der er sgu sol i hytten i dag, mand. Okay, hej smukke. Lige nærmere. Ice time. Okay, så jeg er nået til episode 3 af det her. Det er ret spændende faktisk. Kæmpe anbefaling, hvis I keder jer hjemme i karantæne, hvilket jeg tænker, I gør. Jeg har også lige fået redigeret et Instagram-billede, som er klar til at poste om 8 minutter. Jeg poster altid på min Instagram kl. 9 om aftenen, men jeg har fået redigeret det her billede. Okay, det blev sådan her. Wow, det ser mærkt ud. Deprimerende. Hvis I ikke følger mig i forvejen, så gør jeg også lige det. Mega god idé. Promo. Så det er vasketid. Jeg har en The Body Shop maske på, som jeg 100% kan anbefale. Det er mig, ja. Yeah. Det er The Body Shop's Himalayan Charcoal Mask, tror jeg, nok den hedder. Hvis der er nogen, der har problemer med huden og sådan lidt forskelligt, så kan 100% anbefale den her. Den her, der går ind og mindsker på og mindsker urenheder og virkelig sådan går ind og renser alt ud af, hvad der er indenfra og sådan dårlige ting. Den kan 100% anbefale. Den er i hvert fald virkelig været. Jeg tænkte, at nu hvor det her, det var en... beauty-kanal, som jeg nu ejer her, så vil jeg lige hurtigt vise jer min lille night routine. Jeg starter med at tage Ole Henriksens Glow Dark Spot Toner på lige her. Så lad jeg lige hurtigt det sådan sidre ind. Jeg elsker, når man sådan kan mærke, at produktet sådan arbejder. Så det næste, som jeg hopper ind med, det er The Ordinary's Hyaluronic Acid lige her. Og den går egentlig bare ind med på mine, bare egentlig indtur i sådan hele ansigtet. Arbejdet det ind i huden. Hyaluron søger virkelig bare vejen frem. Hyaluron er også noget, som du har i dig selv, hvis man kan sige på den måde. Og det går ind simpelthen og binder fugten sammen i din hud igen. Så hvis du for eksempel døjer med helt vildt tør hud, eller hvis du for eksempel bruger nogle produkter, som udtørrer din hud sindssygt meget, hvilket jeg nogle gange kommer til at gøre lidt for meget af. Så en hyaluron søger altså rigtig god til at udtørre hele dit ansigt og virkelig sådan for...
få det ved sådan fugten bundet sammen igen, hvis man kan sige det. Ordinary niacinamid. Den går ind og udjævner din hud, sådan hvad ja, er det ikke det man siger? Den går ind og gør din hud mere sådan ensartet, og den kan godt være sådan lidt rough til at starte med, men og sådan, jeg ved absolut godt, at min hud slet ikke er det flotteste, men jeg arbejder på det, og jeg er i gang med lige at finde det rigtige, og jeg er virkelig blevet glad for den her sådan session, jeg er i gang med. Simpelthen rigtig god fugtighedscreme, så gør den med Ole Henriksens Transform Sheer Transformation Perfecting Moisturizer. That was my night routine, people. Der er gået noget tid. Ikke så meget tid. 10 minutter. Ej, en halv time er der sikkert gået. Jeg vil bare gerne sige tak, fordi I gør så meget på den her video. Hvis jeg håber virkelig, at I synes, den her vlog har været grineren med mig og min fisk. Og jeg håber, den har været ret sjov at se med på. Jeg synes selv, den har været ret hyggelig at filme. Jeg vil bare gerne sige tak, fordi I gør så med. Hvis I ikke gør det i forvejen, så husk at like, abonnere og kommentere. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Skrås dig i vlog. Skrås dig. Jeg ved ikke helt, hvad det bliver til. Hej hej.